Ja, det er sådan en hyldest til Nordkorea. Se, der er en raket med kurs på vej direkte mod USA, de dumme svin. Og så er der nogle soldater hernede, nogle politiske fanger, der er ved at blive nakket, og nogle soldater sidder deroppe. Og så er der 3 soldater deroppe, der er på vej ud for at skyde nogle civile uden for byen, og ligger lidt derovre. Ja, de har sgu fat i den lange ende dernede. Der er de styr på det. Hvad folk skulle, hvad der bliver sagt. Det kunne vi godt bruge herhjemme i det her slappe socialdemokratiske pølseland. Ja. Jeg skal ud og skide. Er der nogen, der skal have noget med? Det er gas. Au revoir, amigos. Bare